Velkommen til. Vi skal lige kigge på en eksamensopgave, der hedder januar 2015, opgave 1, og hvordan man får hul på sådan en. Vi har nogle oplysninger omkring skibet. Skibet har et deplacement på 5.000 tons, og vi ved, at der er 12 meter fra vores køl af og så op til vores metacentrum på ved den her deplacement her. Vi skal lave et krængningsforsøg, og vi har en lodlinje, der er 6 meter lang. Og når vi flytter 50 tons fra den ene side mod den anden side, så giver det altså et udslag på 18,9 cm på det her pendul. Så bliver vi spurgt om lidt forskelligt hernede af. Vi skal beregne, hvor meget skibet det krænger i grader under vores krængningsforsøg. Vi skal finde vores metacenterhøjde. Og vi skal finde ud af, hvor er vores tyngdepunkt placeret i skibet i forhold til kølens overkant. Og så er der lidt med, hvad der skal være i skibets stabilitetsmanual. Men lad os prøve at kigge på opgaven. Her i løsningsforslaget, der er der tegnet et pendul, som er ophængt. Og lige for at prøve at se, om jeg kan gøre det lidt bedre. I virkeligheden så er dørken jo i maskinrummet, eller hvor vi nu har hængt pendulet op hernede i bunden hernede. Så de 6 meter ned til dørken, det er der egentlig kun, når skibet ligger på ret køl. Man kan sige, der hvor vores pendul det peger ned på, det vil faktisk blive en længere og længere linje. Så det er derfor, at vi skal bruge tangent. Så hvis vi skal finde ud af, hvor meget skibet krænger, så har vi de 6 meter på vores lodlinje, og vi kan se, at den har et udslag på de her 18,9 cm. Og det kan vi så regne om til en krængning på de her 1,8 grader. Det var vist svaret på første spørgsmål. Det kan godt være, at I blev forvirret af det også, men i hvert fald opgave 1, det er altså åbenbart opgave 2 i løsningsforslaget her. Ud fra vores krængningsvinkel, der kan vi så finde, hvad vores GMT den er, altså fra vores metacentrum og så ned til vores center for tyngdepunktet. Så vi har et formeludtryk, der hedder noget med flytningsafstanden gange den her masse, vi flytter, og det skal så deles med det samlede skibs deplacement og tangens til krængningsvinkel. Og så finder vi ud af, at der er en metacenterhøjde på 2,54 meter. Og sådan i første omgang, så ser det ud til, at det giver et skib, der er nogenlunde stabil i hvert fald. Så vores GMT, den er altså 2,54 meter. Og det resultat skal vi så bruge i den næste delopgave. Vi skal finde ud af, hvor højt ligger vores tyngdepunkt over kølen. Så hvis vi lige skal lave en lille skitse, jeg ved ikke, om jeg kan få plads til sådan en et sted her. Hvis vi har et lille skib hernede, og så vores metacenter ligger heroppe, og vores punkt G ligger hernede i højde med kølen. Og så har vi vores K har vi hernede. Undskyld.
Det her, vi skal lige have pennen igen her. Det var vores G, vi havde heroppe, og det her nede, det var vores K. Så vores KMT, den fik vi oplyst til 12 meter. Vores GMT har vi beregnet til 2,54 meter. Og ved at trække de 2,54 fra de 12, så finder vi så afstanden fra vores kølag og så op til vores massecenter, vores tyngdepunkt. Og det giver så 9,46 meter. Ja. Oftest. Vi kan egentlig sige, at vores KMT, afstanden fra kølen af og op til vores metacenter, den er betinget af, hvor meget af skroget er trykket ned i vandet. Det er altså skrovformen, der bestemmer det. Hvorimod vores tyngdepunkt G, eller vores KG, altså hvor højt ligger vores tyngdepunkt over vores køl, jamen det kommer an på, hvad det er, vi har fyldt ind i skibet her. Så en last med en stor densitet gør, at vores tyngdepunkt kommer til at ligge lavere, og dermed så får vi en højere GMT. Hvorimod hvis vi har noget last, der fylder meget, så flyttes vores tyngdepunkt opad. Og skulle vi have noget dækslast, der kan tage noget vand, eller måske noget overisning, eller et eller andet, der flytter tyngdepunktet opad, jamen så bliver vores GMT mindre. Hvad skal der ligesom være oplysninger om i skibets stabilitetsmanual? Jamen, der skal være nogle skibets partikler, som man kalder det på engelsk. Hvor langt er skibet, hvor bredt er det, og sådan forskellige fysiske størrelser på skibet har vi opgivet i stabilitetsmanualen. Men udover det, så skal vi også have oplysninger om, hvad vejer skibet i sig selv. Altså, hvis vi tager skibet, vender det på hovedet og ryster det hele ud, jamen hvad kan vi få skibet ned på at veje? Og det er egentlig skibets lightweight, eller light ship. Og det er, at i den situation, det er egentlig der, man starter fra værftet af. Når skibet er bygget, og man har en idé om, hvad skibet vejer, så laver man krænkningsforsøg. Ud fra det, så finder man så skibets afstand fra, altså KMT der. Så via et krænkningsforsøg på værftet, så får man egentlig eftervist de beregninger, som ingeniørerne har siddet og syslet med, inden man gik i gang med at bygge på det her skib her. Udover det, så er der selvfølgelig også noget med, hvor meget skibet kan bære. Så full load departure kunne være et punkt her. Og vi har full load arrival. Der er selvfølgelig forskel. Vi har brugt noget brændstof, eksempelvis. Og udover det, så kan vi også have en ballast departure og ballast arrival. Og de her forskellige situationer, dem er der så lavet en GZ-kurve for. Sådan at man har altså nogle oplysninger om, hvordan opfører det her skib sig. Både i en fuld last situation og i en ballast situation. Udover det, så er der mange andre oplysninger. Styrmændene arbejder også med lægstabilitet, sådan at de ved, hvor meget vand kan vi egentlig tage ind, eller hvad sker der, hvis vi bliver ramt i siden i et lastrum, og skibet det tager vand ind. Så vi kigger kun på grundprincippet, kan man sige næsten. Men i hvert fald, det gør ikke noget, vi har en forståelse for det. Det var sådan set opgave 1. Og jeg vil stoppe optagelsen her. Og fortsætte i en fil mere. Tak for jeres opmærksomhed.